Ikke helt endnu. Velkommen til Shots Fired med Esromgadebanden. Shit show, shot show, gun show. For helvede. Woo! In the shots. Shot. Hvad snakker du også til det? Yes! Oh, der kan tåle os en power! Nu skal jeg lade være med at sætte et point derovre. Wow. Are you okay, Mr.